Sonnenschein, tschuka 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 tschuka, huhu, Hallöisa! Hat der Doofenschmerz, fut fut, nein, nein, der Regel. Ich komme alles am Versehen, Putschop, und wir führen. Oh, ne Dürre Perry. Gut, ey, komm, oder vor Seminü Hobby? Neu aktive Modelle, rette Jernbänner, tote Puder, asse Modell auffällt. Fürs Gamme. Mein Vater kommt ins Zimmer, der war ein lillebide Unling. Mein Sir, du, Herrn, ich lerne mal leihen mit dem. Vater, wo ihr leihen mit meinen Zonu? Nein. Nu war ja gammel nok til at købe min egen af malskuffel over de skrabbede modelbaners elendige kvalitet. Og derfor vil jeg nu rejse hele jorden rundt og skrumpe verdens største arkitektoniske skatte, så de kan stå i min lille modelbane. Se, skrumpen er til stråle er til skrumpning, papkassen er til opbevaring af de skrumpede skatte, og brustabletten her er til min transportsyge. Første stop, Cairo i Egypten! Forkert retning. Første stop på vores indkøbstur. Jeg har altid elsket fængslen. Jeg mener, hvad er det? En mand? En kat? En kattemand? Det er lige meget. Og fanget! Nu tænder jeg på min skrumpenat og stråle. Og nu er den min! Her er du, perfekt! Prøv at se detaljerne! Nå, du kender udtrykket. Dyt, hvis du elsker ondskab! Okay, så har vi altså den kinesiske mur. Undskyld mig, jeg mener den lille kinesiske mur og lille Big Ben. Og det skrumpede tårn i Pisa og her Colosseum. Ja, der må jeg lige tænke over. Lige meget. Til sidst, men ikke mindst. Her er jeg, Thais, min lille. Og det var god. Tilbage til trækantsområdet. Og lad morskabet begynde. Hvad laver du med den der? Åh nej, mit Eiffeltårn! Fucket! Hey, Næbdyret Perry! Jeg har reddet mit Kleinfeltårn! Nej, Næbdyret Perry! Du må ikke samle det igen, så vokser det! Åh, nu er det mig, der er skrumpet! Hvad var det? Jeg tror, det var min mave. Jeg sagde jo, jeg var sulten. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.